Morten, jeg er utrolig glad for at se dig. Jamen i lige måde da. Gammel kollega fra for 25 år siden. Det skulle ikke være, at man lige får mødt hinanden. Nej, det har det altså ikke. Og nu sidder vi her og skal lave tre gode ting. Så tre gode ting for dig i dag, Morten. Jamen det er ret nemt. Det første var, at jeg fik sovet. Det er ikke så tit, man får sovet ret meget i det, hvor jeg er færdig til daglig. Det vil sige, at det bliver nogle meget korte nætter. Men i dag fik jeg har sådan en app. Jeg fik over 8 timer søvn, hvilket svarer til, så laver de procenter på, ikke? Så ja. Viser appen, at jeg har 88% god søvn. 88% af søvnen har været god? Og det er altså ikke værd, det sker. Hvorfor gør det ikke det? Det er fordi, at jeg har nogle temmelig lange aftener og arbejdsdage, og det betyder jo, at jeg jo ofte kommer lidt for sent i seng, og jeg har det der regel nede i Bruxelles, at jeg altid står op 6:30, og altid har det første morgenmøde med mit personale 8:30. Men ikke i dag? Men ikke i dag. Der fik du din nattesøvn. Simpelthen. Hvad kunne være ting nummer to? Ting nummer to var, at det har jo regnet af helvede til i dag. Det har regnet rigtig, rigtig meget. Det kan man roligt sige. Og jeg har haft, som alle andre her i København, utrolige trafikale problemer med at komme ind til byen, hvor jeg skulle være i dag. Og det vil sige, at jeg havnede et sted, hvor jeg skulle parkere. Og det kunne lade sig gøre at parkere. Det kunne ovenkøbet lade sig gøre at parkere, selvom jeg sværger, der var 1 cm til hver side af bilen, og jeg slap for en skade. Og bare det der med at slippe for en skade i den københavnske trafik. Kravlede du så ud af bagagerummet eller hvad? Jeg kravlede simpelthen hen over det sæde, og så nærmest ud gennem vinduet. Eller de fik lige lempet den ene dør på plads, og så ud gennem modsat side. Ikke? Så det at slippe afsted med det, uden at skade bilen, det kan kun tilskrives. Parkering, uden det gik galt. Ja. Yes. Og nummer tre? Det er, at jeg sidder her. Sammen med dig. Ja. Det er jo en fantastisk oplevelse. Ja, det er lidt tilfældigt, fordi vi er jo begge to involveret i et dokumentarprojekt. Men på hver sit tidspunkt, hvor vi skulle optage, og så fik vi lejlighed til at mødes her. Det synes jeg, der er en super fed ting, den tredje ting i dag. Ja. Og vi er kun halvvejs på dagen. Og man kan bare mærke, at den der energi fra dengang, er der et eller andet sted stadigvæk, ikke også? Ja. Altså dengang på TV-avisen for 25 år siden, vi boede jo nærmest sammen i perioder ude på kontoret. Ikke? Ja, nyhedsmagasinet, som det hedder. Ja, og man kan bare mærke, at på en eller anden måde, så den energi findes stadigvæk. Jeg tror, at man kan mærke den igen, ikke? Det er som at gå i skole sammen, ikke? Og så finder man ind i rollerne med det samme. Ja. Det er fantastisk. Så det var tre gode ting. Et, at du fik din nattesøvn for en gangs skyld. For en gangs skyld. To, det lykkedes dig at parkere uden at komme galt afsted midt i København. Også en præstation. Og så tre, du mødte en gammel kollega. Perfekt. En perfekt dag forløb. Tak for det, Morten. Selv tak. Og vi ses derude.